Og velkommen til den her video. I dag skal vi sgu lave noget spændende. Det skal vi ikke. Vi har bare lige været nede, og så har vi købt alt muligt på vores tallerken. Noget alle har smagt, men alligevel noget, man ikke køber så tit. Forstår I? Ja, altså for eksempel den her køber man jo ikke så tit, jo. Altså man køber heller ikke superflyer-stænger med jordbærsmag. Og alle sådan nogle her mærkelige ting. Vi har bare lavet en lille tallerken her. Ja, vi har bare lige købt nogle ting, ikke? Mm. Så ja. Nu vil vi smage på noget af det. Ja, hvad skal vi starte med? Starte med dem, der er mest neutrale. Vi købte også bare chilinødder, selvom alle har smagt chilinødder, men ja, de smager bare godt, så det var det. I dag vil vi også bare snakke om lyd, og hvordan YouTube går. Det går rigtig godt med abonnenterne. Ja. Hvad hedder det? Jeg har faktisk aldrig smagt den her derfra, jeg kender ikke. Så skal vi egentlig ikke åbne dem? Skal vi åbne dem? Bare citronformage. Det lyder ret foderen. Det ligner sådan nogle kopatter her. Sådan der. Og vi er altså sådan med citronen. Ja. Lad os se. Første gang vi smager dem. Skål på det. Nå. Det smager godt. Det smager faktisk udmærket. Det er lidt ligesom sådan en flødeskum. Bare med citron med. Ja, ej, det smager faktisk godt. Eftersmagen er også ret sur. Det dufter bare sådan af yoghurt, synes jeg. Ja. Men ja. Og prøv at høre. Det lyder sygt dejligt nede i sådan en skum. Det er ligesom når sådan nogle, nej, lige meget. Sådan noget sæbe, og så kan man bare sådan lige. Nå, skal vi gå videre? Ja. Tænker, at den kan vi gemme. Husk nu, hvad der sker, når vi rammer 100 abonnenter. Det er noget vildt. Det sker noget vildt. Skal vi smage de her? Ja. Superflyers med jordbærsmag. Ingen har nogensinde set det før. Jeg kom til at ramme kameravinklen. Man glemmer sgu det. Ja, vi har fået nyt kamera forresten. Det koster 600 millioner. Ja. Skål. Skål. For helvede. Fuck, den smager. Og den er faktisk godt. Jeg synes faktisk næsten, den er bedre end den originale. Ja. Nyt døbt i citronformage. Ej, det smager ikke særlig godt, synes jeg. Ja. Men I må jo skrive i kommentarfeltet, hvis I vil have, vi skal lave nogle flere videoer, hvor vi bare sådan, altså, filmer os selv, ikke? Og vi må også skrive, I må vælge, hvad vi skal lave, når vi rammer 100.000 subscribers. Nej, okay. 100 subscribers, så må I derude skal vælge. 100.000, det kommer en dag. Det går ud til dig, Damien og Oliver og Nora og Emil fra min klasse. I må gerne vælge, hvad vi skal. Ved du hvad, det er også hvidt. Det gør du. Vil smagen af hver, der er gul, og der er også hvid. Og ved I hvad, der også er hvidt? Det er den. Ej, fuck, prøv, den er klam, mand. Vi skal gå videre. Ja. Prøv at høre. Jeg har. Men den har ingen smag. Har du smagt den? Ja. Jeg har aldrig smagt den. Har du ikke? Nej, nu gør jeg det. Jeg har aldrig givet. Jeg har aldrig Det er hvad? Nej, jeg skulle heller ikke smage den. Det kan ikke huske det. Ja, jeg har også smagt typisk peberbolsje og sådan noget, men ikke stangen. Nå, ja, skål. Jamen skål, du. Den er blød. Jeg troede, det var sådan en hård en, men bare... Det var det bare ikke. Det var sådan sygt blød. Det smager godt. Ja, det er meget sødt at kryds. Jeg synes typisk på at man kan erkende sådan, så var det meget sådan stærkt at kryds. Det her det er meget sødt. Ja. Men ja.
Vi er fucking mærkeligt, at vi bare sidder og spiser slik og køber sådan... Bare købe sådan originalt slik, og bare sidde og spise det for at snakke. Ja, men det er jo sådan meget hyggeligt. Vores sidste sådan rigtige video, hvor vi filmede os selv jo. Det var jo i Polen, smager Polens slik. Og hvad hedder det? Vi lover, der kommer snart en video med Ignorer Emma igen. Vores kusiner. Dem, som du også var med for et halvt år siden. Skiferien. Op. En låge, der boede 3 trolde. Troldefar og trolde. Men altså, den der kan jeg godt anbefale, den smager altså ret godt, synes jeg. Ja. Jeg ved bare ikke, hvad vi skal sige. Vi sidder og filmer. Det er hyggeligt. Vores forældre er til sådan noget fødselsdag noget, Så vi er faktisk alene Så det er hjemme. derfor, vi sidder i en anden location i dag, fordi normalt vil vi ikke kunne sidde her, fordi så er der andre dernede, så forstyrrer de os. Ja. Når vi laver professionelt YouTube. Ja. Så lad os med på noget nyt. Jeg spiser den altså lige færdig. Vi har også sådan en her i dag. Tutti Frutti. Ikke Chrissy Der er- Frutti. Partuka, det overvejede jeg også at købe, men det måtte jeg ikke få i mig. Fordi det har han jo haft 2 gange i video. Eller andre videoer. Men lad os se, hvordan man kan. Lad os prøve at skåle den her gang. Ja, uden du begynder at spise før mig. Den er grøn ind i midten. Den er grøn, mand. Den ser sej ud faktisk. Nå, skal vi skåle? Ja, lad os skåle på den, ikke? Nå, okay, hvorfor har du valgt at stille sådan Nå. en kæmpe ske, der bare fylder? Der er sådan citron, lemon. Kan du lide? Hvor skal det altid være så bløde, de her? Kan du lide? Kan du lide den? Hvis du skulle give den fra 1 til 10, så vil jeg give den 7. Jeg giver den 5. 4. Jeg kan også lige fortælle mig om mit cykelstyrt på vej ned i 365. Der skulle jeg lige spille smart med at kunne købe hænder. Det gik helt fint. Så da jeg skulle ind og parkere i det der cykelstativ, så prøver jeg sådan at tage en ben over og sådan hoppe af og sådan stå på det ene pedal. Og så var det, jeg ikke lige fik fat på styret, fordi jeg ligesom kørte uden hænder. Og så lavede jeg lige en Jonas Vindgaard helt ned og snitte jorden. Så faldt jeg midt ude på en parkeringsplads, hvor der var 6.000 mennesker, der kiggede på mig. Det var rigtig, rigtig sjovt at stå der. Jeg har også snittet mit knæ, se. Hvad var der egentlig sket med mit store tog? Men han begyndte altså ikke at græde. Alle stod bare og kiggede på ham, så var det bare en... Jeg løb bare ind i butikken, så Ja, jeg altså- kunne ikke hurtigst muligt. Jeg var bare sådan til Frederik. Hvad laver du, Frederik? Og så var det bare sådan... Ja, men det gør ikke ondt. Han græd ikke eller noget. Det gør han faktisk ikke. Det vil jeg gerne have. Den er næsten lidt kvalm til sidst. Altså, Men altså... hvorfor var videoen så lang tid allerede filmet i 8 minutter? Ja. Altså, jeg synes bare, vi har siddet her i 1. Ja. Man gider ikke have en 24 minutters lang video i telefonen. Ja. Altså, den sidste ting kender alle, ikke? Altså, vi købte bare en billig version af mælkesnit, fordi vi tænkte, er den lige så god som... Eller ikke vel den originale mælkesnit, men med det der hårde, hvor det sådan er is nærmest. Ikke den der originale, hvor det er helt blødt. Men altså, vi tror altså også, det smager meget godt. Ja. Har smagt den. Skål nu. Smager meget godt. Jeg har smagt den før. Det er bare billigt. Ja, bare vildt. Chokolade med vanilje inde i midten og... Det smager meget godt, ja. Ja, det smager godt. Hvis vi skal lave sådan en, hvor vi lever af noget i 24 timer. Det kunne være fucking grineren. Altså, og hvis det virkelig var slemt, så skulle vi leve fucking mælkesnitter. Men altså for eksempel også takeaway, eller kun pizza i 24 timer. Eller noget andet. Så må jeg også gerne skrive det. Det kunne være fucking grineren. Det er måske noget, vi kunne gøre, når vi rammer 100 Og det var subs. én ting. Det var pebernødder en hel dag. Det bliver også snart jul. Jeg lever af citronformage, altså. Ja, så det kunne være alting.
Vi ville bare blive glade, hvis I gad at like den her video i hvert fald. Ja. Og så, nu kan vi jo se, hvordan det går for den med likes og sådan noget. Så laver vi jo nok snart en video igen, ikke? 100.000 likes, så vi... Det er sjovt, sådan en professionel YouTuber. Det er altid sådan... Når vi fremme 3.000 likes, og så på de videoer, de faktisk siger det, så får de bare sådan 50. Ja. Men der var sådan lidt, okay. Så må man bare sådan sætte sygt lave forventninger til ens fans, eller sådan. Så siger de 3.000, så får de fandme 75, eller det er sådan lidt. Kom nu lidt i godt, mand. Kom nu, mand. Hvem er de nye stjerner? Ollie, Anne. For man. Godt for man. Men hvad hedder det? Jeg vil også bare lige sige, hvad hedder det? Tak fordi I så med. Nej, det var sjovt. Nu kan jeg ikke huske det. Men jo, det kan jeg. Jeg ved det ikke. Men hvad hedder det? Ja, vi kunne også bare... Nej, ikke noget. Men vi kunne bare leve af et eller andet. Ja. Eller for kan man være i en bil i 24 timer, jeg ved godt. Det kunne faktisk være grineren. Altså, jeg ved godt, vi ikke har noget kørekort eller noget, vel? Men altså... Så kan vi bare køre rundt til det, hvor vi vil. Ja. McDonald's. Vi har faktisk en storesøster, der har kørekort, så hun kunne måske køres rundt. Det. Hvis hun skulle på arbejde i McDonald's, kunne hun tage os med. Og så kunne vi bare sådan sidde derude foran på McDonald's parkeringsplads. Og så bare sidde i bilen der, og så kunne vi lige bestille McDonald's, så kunne vi bare sidde derude. Nej, men i hvert fald så vil jeg sige tak, fordi I så med den her video. 100 subscribers, og der sker noget vildt. Det må I bestemme. Og ja. Så vil jeg sige... Ej, det blev bare bippet ud, det der. Gør det? Ingen ved det. Ingen ved det. Nå. Så video af alene, jeg er død. Sig det til kameraet, jeg er død. Hvorfor kan det stå og visker til mig, og siger, at han skal være død? Sig, jeg er død, Oliver. Han er død. Ej, var sjov. Tak fordi I så med i den her video. Adi. Jo, selv det er pisse irriterende at høre på. I don't die.